Hej, jeg er Ole fra Alvak Industry. Og Ole har med sin virksomhed været igennem en stor udvikling. Det viser jo noget af det, vi gør, det er også batter. De har altid kunne løfte ting, men nu er det de helt tunge løft, de laver. Vi leverer håndterings- og løfteudstyr til vindmøllebranchen i hele verden. Han er taknemmelig for nomineringen. Fordi så må der være nogen, der synes, det her det er innovativt. Just Easy Tools løfter også. Det kan være lige nede fra personbilsdæk og op til de største dæk, du finder i mineindustrien. De eksporterer størstedelen af deres trepunktsløftegrej. Grej, der er selvudviklet og stort set det eneste på markedet. Hele vores grundlag det har været udvikling af nye produkter, og de er så værdsat ude i verden, lige fra Mongoliet til Sydafrika, for nye innovative måder at gøre det på. Og det er skønt, at man også ser det i Holstebro. Planen er klar. Det er at lave nogle bedre løsninger for de borgere, der har brug for kontakt med os. Og planen er lykkedes. Cirka halvdelen af ansøgningerne om folkepension, de bliver nu behandlet automatisk. Og så er det som noget nyt, at vi begyndte at bruge talerobotter, så man kan få svar på op imod hver fjerde henvendelse, helt uden at skulle stille sit spørgsmål. Der får man simpelthen bare et svar af en af vores robotter. Men der er selvfølgelig mennesker bag robotterne. Og innovationskulturen blandt medarbejderne betyder flere penge i fælleskassen. Det er rigtig smart, fordi vi formår at give en bedre kundeservice billigere end ellers, og de penge kan vi give tilbage til samfundet.